Ja, med her 3. Det var en af dem, som jeg havde højt placeret til årets motorcykel. Det skyldes ene og alene, at den her den giver kæmpe bang for the buck, value for money. Det føler jeg i hvert fald. Jeg havde den personligt på en tredje plads. Den endte ikke på en tredje plads, den endte længere nede. Den nåede ikke op at få nogle af pokalerne til årets motorcykel. Det synes jeg er synd. Simpelthen fordi den her motorcykel, den giver rigtig, rigtig meget for pengene til en hel masse mennesker. 42 hestekræfter til små 160 kilo. Det er saft sus med fint. Den kører rigtig fint. Jeg har prøvet at køre motorvej på den langt og hurtigt. Der klarede den sagtens de her 160 km i timen som marsfart. Ja, men hvad har man brug for mere? Rent faktisk har vi haft den op at vise lige godt 190 km i timen. Svarer godt nok kun til 180, ikke det? Men stadigvæk, det er jo alt rigeligt. Og det slæber også fint to mennesker. Det går faktisk rigtig godt med at køre. Og i små svinger sådan noget, der er den sjov. Nu er det jo nok sådan, at folk vil sige, jamen prøv at høre, det kan jo ikke være rigtigt, at en motorcykel til 65.000 kroner bare kan levere det hele. Og det kan den heller ikke. Det skal man huske. Det er jo ikke sådan et lokomotiv, at man bare kan sætte den i 6. gear, og så køre med en bagpå, og så bare køre derud af. Jo, det kan man godt, men det tager tid. Så er der nogle andre ting. Man kan også godt se, der er nogle detaljer rundt omkring, som ikke er skide dyrt lavet. Men hvad fanden, det er 65.000 kroner. Man er jo hele tiden nødt til at gå ind og kigge på, hvor meget får man for hver betalt krone. Så er der nogle andre små ting, som jeg er lidt træt af. Spejlene. Jeg forstår ikke, at Yamaha har monteret spejl, sådan at de vender tilbage med armene. Hvorfor ser det ikke lige ud? Fordi så kunne man pludselig se noget bagefter, bagved, i stedet for bare at se ens egen albuer. Når det går i klikket, dunk, så kommer de tættere på, og så kan vi kun se albuerne. Det er da fjollet. Hvis jeg købte den her motorcykel, så ville jeg sætte nogle bredere spejl på lige med det samme. Men resten af motorcyklen gør det skide godt. Den her lille 2-cylinder twin motor, den er bare fin. Den er sprød, og den er god. Instrumenteringen er i orden. Det her der har alt den information, man har brug for. Og der er ikke store synderlige vibrationer i det. Det hele det fungerer faktisk rigtig godt. Der er ingen tvivl om, at Kawasaki Ninja 300 med væsentligt færre hestekræfter, nu siger jeg væsentligt, det er godt nok kun 3 styks, men også mere vægt, og ikke helt så moderne i konstruktion som den her. Og alligevel koster den mere. Den kommer til at få det svært i fremtiden på Yamahas lille her til 65.000 kroner. Har den slet ikke nogen konkurrenter, der kan bide skære med den? Jo, det har den måske nok. KTM's 390 og RC. Men den er bare så meget dyrere, at den virker fuldstændig skør, fordi den koster tæt på 90.000 kroner. Her har vi med 65.000 kroner at gøre. Noget, jeg glæder mig rigtig meget til, det er, at når Yamaha går ind og piller alt det her plastik af, det kunne altså være fint. Sådan vi kunne få en Street Fighter med 44 hestekræfter. Sådan a la Duke 390'eren, men i en Yamaha-udgave til måske 55.000 kroner eller 60.000 kroner. Se, så er der noget ved fremtiden på en mindre motorcykel. Fordi til folk, der kører ind i byen, og dem, der lige har fået kørt godt, jamen jeg skulle sammen, der vil sige til alle, der er der ikke noget problem med at køre på den her. Den gør det sindssygt godt. Man kan sagtens mærke, at det ikke er sindssygt dyrt motorcykel, men det er jo sådan, det er. Når man ikke betaler mange penge, kan man heller ikke forvente at få verdensklasse. Er der andre ting, jeg kritiserer på den? Nej, det er der faktisk ikke. Ikke andet end dækkene, men det har jo sådan set ikke Yamahas problem. Det er nogle Michelin Pilot Street, der sidder på den. Og de skrider altså, når man går lidt til stålet. For den her, den ligger op til lidt frisk kørsel. Men så er det jo bare at sætte nogle andre dæk på. Længere den vil ikke. Nej, Yamaha. Yamaha gjorde det rigtig godt sidste år. De kom med MT7 og MT9. Og specielt MT07 var jo en virkelig bang for the buck. Det er en rigtig fin motorcykel. Der fik man vanvittigt meget motorcykel for pengene. I år er de også kommet med en del nye. Men vi bliver lidt forventet med, at Yamaha skal levere rigtig meget for pengene. Det har de ikke helt gjort i de andre, men det gør de kunne hjælpe med i deres A3. Der får man sindssygt meget for pengene. Og det var sjovt, Tors Motorcykel, at se så mange gamle, hærdede journalister, der tog den her med i finalerunden, til trods for, at det kun er en lille 321 kubikker. De elskede den, og jeg elsker den rigtig meget. Yamaha, de gør det altså en gang til i år med et super hit. Spørgsmålet er, om den kan ramme MT07-klassen. Det tvivler jeg lidt på. For der er nogen, der er mange danskere, der vil sige, 44 hest eller 42 hest, det er alt for lidt, og det kan vi ikke nøjes med. Sikkert noget sludder, men det må de jo selv bestemme.